Jeg er nødt til at smide i hvert fald hovedparten af mine møbler ud. Stort set alle sammen faktisk, fordi ellers kan jeg ikke flytte tingene alene. Det magter jeg jo ikke alene inden for så kort tidshorisont, sammen med det andet, der også skal ordnes administrativt arbejde. Jeg får hjælp, Lasse selvfølgelig, men Jasper, men trods det, så er det et kæmpe arbejde det her. Og der er masser af, jeg også skal lave. Udover det, det kræver en stor mængde ressourcer, det tror jeg lige netop, at jeg er i stand til at honorere det ressourcekrav. Den hysteriske underbo, og det er så Jaspers eller min, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Tak til den hysteriske underbos kæreste, skråstreg, lillebror eller pubertære, en ven eller bekendt. Jeg er ikke rigtig klar over deres relation, men jeg er der blevet hånet en hel del af de to, og det er klart, at jeg vender tilbage igen. Først med politiets hjælp, og senere hen på anden vis, hvis det ikke skulle lykkes. Jeg melder begge to til politiet naturligvis. Der er jo helt klart beviser på, at de har faciliteret den her chikane, der er stået på igennem i hvert fald et halvt år. Her i Dronningstværket nummer 46, her på 5. sal og i lejlighed 2, hvor jeg har boet en del år efterhånden, men hvor det kun har været igennem de sidste 3/4 år, at der har været problemer med primært de nye indflyttere, og så nogle enkelte ældre beboere, som bor på etagen over mig. Jeg har ikke gjort nogen noget, og alt det er overstået på grund af, tror jeg, misforståelser. Der er i hvert fald ikke noget holdepunkt for noget som helst. At de førnævnte personer kan være utilfredse eller vrede over. Så det er faktisk meningsløst det her. Men det har jo selvfølgelig omvæltende, eller det er en omvæltende begivenhed for mig, lige pludselig at skulle fraflytte. Og selvfølgelig er det altså, det er jo ikke sjovt, altså på nogen måde overhovedet. Det smadrer jo fuldstændig min, alt hvad jeg har planlagt. Og er grundløs, fordi jeg sagtens skal betale huslejen. Altså, så det kan jeg takke de følgende personer for, som sagt. Og politiet har jo også varskudt flere gange, de er også ligeglade. Det var de sidste personer. Jeg er selvfølgelig overhovedet ikke ufejlbarlig selv, men det her, det havde jeg ikke fortjent overhovedet, og jeg lyder af bitter, så er det fordi jeg er det, og jeg ved ikke, om man kan forvente andet i min situation her.